Vi har jo igennem mange år kunne se, at specielt østeuropæiske lastbilchauffører kørt lastbil i Danmark og i Norge og Sverige og Tyskland, altså hele Vesteuropa, både inden for EU's grænser og Norge er jo udenfor. De har fået en markant lavere løn end danske chauffører. De har haft markant dårligere vilkår end danske chauffører. Og det har betydet lige så langsomt, at det var sværere og sværere at få arbejde for en dansk chauffør i Danmark, hvis man altså ville have nogle ordentlige vilkår, så man kunne forsørge sin familie. Derfor blev man enige om i EU at få lavet nogle fælles regler for et bedre arbejdsliv i lastbilerne. Og det har faktisk også ført med sig, at vi har fået luet ud i sådan en mega unfair konkurrence, der har været ved nogle, hvad skal vi kalde dem, banditvognmænd, som har haft datterselskaber, altså ikke rigtige virksomheder, men nogle opfundne virksomheder i Østeuropa. Og det betød, at de kunne ansætte lastbilchauffører i f.eks. Bulgarien på bulgarske lønninger, og de kørte så rundt i Danmark eller Tyskland eller Sverige på de bulgarske lønninger. Det er der jo ingen danskere, der kan konkurrere med overhovedet. Det er jo helt umuligt. Den er blevet lukket med vejpakken, at de der datterselskaber kan ikke lade sig gøre fremover. Så de der ordentlige vognmænd, der også er i Danmark, som betaler moms og skat og betaler gode lønninger og har elever og lærlinge, de har jo været presset af en unfair konkurrence for dem, der ikke fulgte de her regler. Så nu bliver konkurrencen færre, og jeg tror på, at det er sådan noget, der kan være med til at give flere lærepladser igen i det fag, både på kontorerne, på kørselskontorerne, men også ude i lastbilerne.